Benvenuto a casa. Jeg står herude foran mit nye hjem. Det ser sådan her ud. Og nu kan jeg godt tænke mig at vise jer lidt rundt. Lad os prøve at gå indenfor. Her bor jeg så nu. Det ligger ikke helt så centralt som jeg troede, men man tager bare en metro ind nogle steder, og så kommer man ind, så det bliver sådan set fint nok. Vanja og Nathan, de er ikke hjemme, deres bil plejer at holde derovre. Så jeg er faktisk alene hjemme. Og så tænkte jeg, så kunne jeg da lige lave en lille video til, hvis I ikke har noget imod det. Lige finde nøglerne frem. Ja, okay. Så fik jeg også lige hils på nogle naboer. Så der er sådan en nøgle med en billiardkugle nummer 8. Det er jo selvfølgelig fordi jeg bor i, ja, eller hvad? Nej, det er ikke derfor. Lad os prøve at gå indenfor. Så er vi indenfor. Det er stuen. Noget af Nathans legetøj. Spisebord. Køkkenet. Så er der en terrasse, men nu er det lige lukket, så der gider jeg ikke gå ud. Så har vi så Nathans værelse. Også med dør ud til terrassen. Vanjas værelse. Der gider vi heller ikke gøre. Så har vi deres toilet. Og så har vi mit værelse. Og der er selvfølgelig lige så rent, som der altid er på mit værelse. Jeg har lige sat mit testamente, som jeg selvfølgelig selv har medbragt, op mellem hendes pæne dukker. Og en tegning, min far har lavet. Så er der nogle italienske engelske ordbøger. Og italiensk kroatisk, det er fordi hun har boet i Kroatien. Og ordbøgerne, de virker sgu fint. Vi kan for eksempel slå op under. Hvad skal vi tage? Sådan nogle italienske ordbøger, de har vel alt, har de ikke? Lad os prøve noget så simpelt som. Jeg kunne godt tænke jer at vide, hvad det hedder på italiensk. Skal vi prøve noget som hvad med lortevideo. Okay, jeg tror bare vi prøver forfra.